Jo, det kan du godt. Du vinder 2 gange. Nå, 3 gange. Jeg tror, det er koldt. Er det det? Julia, du er hurtig. Hun er virkelig blevet vandet. Julia, pige, du er godt. Er det ikke forholdsvis lavt nu? Jeg synes godt nok, det er koldt. Det er bare kom i nu. Jeg synes, det er koldt, Julia. Hvad så, Dorte? Nu skal du komme i. Fuck, mand. Jeg synes, det er koldere end i går. Nu skal du komme under på. Far, vil du ikke sige mig, om det er lavt her bag maven? Jo, men jeg kan ikke se. Ja, altså når du kommer med, ja. Det er dejligt. Ja, det er det. Ja, det var min første kom i. Nej, far, kan du bunde? Jeg kan godt for, at jeg kan bunde. Kan du godt for, at jeg kan bunde? Jeg kan ikke få det. Det kan du. Du skal have svømmetøj. Jeg kan ikke. Lad være, far.